Hvad så YouTube? Velkommen til del 2. Vi er tilbage her. Vi skal have Trinity Force nu. Vi har fået Static, som er rigtig, rigtig dejligt. Altså, okay, han er low, men han er level 8. Hold da helt ferie. Hvor meget farmer han? 29. Raven har mere. Hun er kun level 7. Don't understand. Går de på mig? Oh shit, de får mig. Fuck, det gik hurtigt. Den havde jeg ikke set komme. Okay, jeg har en virkelig lortet skov lige nu. Normalt går det meget bedre. Okay, nu døde Noob i det mindste. Men ja, det hvem jeg tror det er. Nej, det er det ikke. Okay. Sådan der, så venter vi bare lige på, de kommer. Og de er sådan set så hurtigt. She's flash. Nu farmer jeg bare. Altså, jeg kunne ikke lade være med at lave et tower dive der. Men del 2 som sagt. Og dagens spørgsmål var jo til jer, der spiller LOL, til om der er nogen, der ser den her video og faktisk spiller LOL. Skriv i kommentarfeltet. Den her kommer nok til at være delt op i flere dele. Vi er 13 minutter i en game og har ikke smadret det eneste turret. De har heller ikke smadret det eneste turret. Nasus counter mig ret så rånig. Jeg kan godt tage Tristana, hvis du har en 1v1, men Nasus, han counter mig. Tro på det. Ryk dig. Ashe, din spasserko.
Han har bare dør. Oh my god. Hvad har han købt? Fuck Okay, jeg har en lorteskår den her runde. Det plejer at gå bedre. Det er sikkert fordi jeg skal optage. Det går så dårligt. Asher, you can do this. Frivilligt den her. Sådan der. Og så er det ud. Okay, så det er bare at vente på, at de kommer. Okay, jeg pauser lige hurtigt. Så er jeg tilbage. Jeg bliver lige forstyrret hurtigt. Godt. Det var hele tiden, mand. Den her gang glemmer jeg ikke at købe potions. Okay. In health for attack damage. Den her giver attack speed og critical fractions and moments. Så den sidste giver mana og AP. Altså ability power. Yep. Skrider hun bare sådan, like, fuck yeah. Okay, vi kan godt have fået dem, hvis Asher havde hjulpet mig, men hun gik bare sin vej, sådan, like, fuck that. Det var bare mega ondt, det der. Okay, jeg er mega low level. Jeg skal nok lige varme lidt. Fuck. Asher køber meget. Men i hvert fald det forkerte. Ja, kom så den level. Ja.